Hvilke parametre har vi som transportører på den grønne omstilling? Jamen, vi har blandt andet en mulighed nu med en eltruk, hvor vi indtil nu kun har haft diesel medbringertruks. Det har gået godt. Vi har fået den anbragt hos en chauffør, som kører i et fast mønster. Og i det her faste daglige mønster, som han kører i, der har eltrukken passet rigtig godt ind. Og chaufføren er meget glad for den. Den er jeg glad for. Den er jo støjsvag og fuldstændig lige så effektiv som dieselen, jeg havde før. Kan løse de samme opgaver, og så er man jo fri for den diesellås. Jeg har en del kunder, hvor de meget gerne vil have, at vi kører varen ind for den på deres lager eller værksted. Og der er jo skønt, at man kan køre ind uden diesellås, og jeg får øvrigt også støj. Man kan høre, hvad kunden siger, hvor han vil have det. Man skal ikke til at slukke og starte motoren op og lave en røgsky ind i værksted. Det er helt fri for. Man slipper jo bare, så er der ingen støj, og så kan man snakke med kunden, hvor han vil have. Og det finder man ud af, hvor rart det egentlig er. Og på skærmen, der sidder bagved, der er jo sådan, at man kan se, hvor hjulet det vender hen. Så man skal ikke til at dreje nakken om, for at se, at man har hjulet helt lige, når man skal bakke ud. Og når man lige vender sig til at bruge det, så er det jo super nemt. Det er jo hurtigt. Der er tænkt over tingene. Det er skønt. Det er vigtigt at følge den grønne omstilling. Det er vigtigt, at vi bidrager til den grønne omstilling, til miljøet i det hele taget. Det er vigtigt, at vi er med der som transportører. Det er jo kun en plus, at den er grøn. Det er jo den vej, det skal gå. Så det er jo bare dejligt. Og den lader jo op fra bilen. Ja. Så jeg dør jo aldrig med at have strøm. Jeg klarer mig fint. Så der er jo ikke noget, man savner. Du skal ikke omkring tankstationen, og så først tanke lastbilen op, og så bagefter køre frem og få at tanke truksen op. Den er jo ladt op. Så det er et stort plus. Perspektivet kunne jo være, at alle skulle være grønne med tiden. Det ville de kunne blive, hvis man løser den udfordring med, at selvom chaufførerne sover ude i bilerne hele ugen og kun kommer hjem til weekend, så skal vi simpelthen bare kunne lade trukken hele ugen, mens han kører ude i samfundet. Hvis den bliver løst, og vel og mærket, at M4 Moffitt bliver skiftet ud med en M5 Moffitt, så har vi løst opgaven, og så kan jeg ikke se nogen hindring for, at vi ikke skifter alle 45, som vi har i dag. Så hvis vi kan gøre mindre for at belaste miljøet ved at bruge eltruks, så gør vi gerne det.